Efter Sovjetunionens sambrud er Rusland havnet i en identitetskrise, der er en stor del årsagen til frygten for homoseksualitet er blevet et politisk emne i landet. I år 2013 blev der lavet en afstemning for hvem der støttede homoseksuelle ægteskab i Rusland. 85% svarede imod, 5% svarede med og 10% svarede ikke. I Rusland er det ulovligt at blive gift som homoseksuel eller adoptere, hvis du har en kæreste. Du må gerne diskriminere homoseksuelle, men du må bare ikke tale ud om dine meninger offentligt. I Iran har det været ulovligt at være homoseksuel siden 30'erne. Det er en forbrydelse, der straffes med fængselstid eller dødsstraf. Transseksualitet i Iran er til gengæld helt okay, hvis man også får lavet en kønsoperation hurtigst muligt. Disse operationer bliver for det meste også støttet økonomisk af staten. Nu vil vi fortælle historien om en 14- og 16-årig iraner, der blev arresteret. Deres forbrydelse for homoseksualitet. Under islamisk lov er homoseksualitet strafbart ved døden. Dem, der bliver anklaget for homoseksualitet, skal selv vælge en af fire måder at henrettes på. Man kan blive hængt, stenet, skåret halvt over eller smidt ned fra det højeste punkt. Drengene startede med at få 228 piskeslag hver. Efter de var tortureret, tilstod de, at de var homoseksuelle. De tilbragte 14 måneder i fængsel, hvor de højst sandsynligt blev tæsket og tortureret af fængselsvagterne. Straffen var, at de skulle hænges. Advokaten for den yngste dreng argumenterede for, at han var mindreårig og derfor ikke skulle henrettes. For at gøre den internationale kritik mindre, puttede domstolene flere anklager mod drengene. Tyveri, voldtægt og indtagelse af alkohol som mindreårig. Dagen kom den 19. juli 2005. De fik bind for øjnene og blev ført op til deres skalier. Her er det store publikum, der så på. I stedet for at bruge et normalt 8-fod fald, blev drengene spændt fast bag på en lastbil, der kørte væk med dem. Fordi det er et kortere fald, bliver personen tortureret i flere minutter, før han mister bevidstheden. I Iran er det ulovligt at være seksuelt aktiv med en af samme køn, at blive gift, at adoptere. Man må ikke komme i militæret, men man må gerne diskriminere homoseksuelt. Faktisk må du ikke engang donere blod, hvis du er homoseksuel.